Jeg ved ikke, hvor sjovt I synes, det er, Jyske Bank. Men jeg står herude og siger, at I er nogle forfærdelige kriminelle personer inde i banken. Og Jeanette Kofod Hansen har lavet bedrageri mod min virksomhed sammen med Nikolaj Hansen. Og hvis det ikke er rigtigt, så skal I da beskylde mig for en jure eller bagvaskelse. Fordi det er jo ret alvorlige anklager. Det er jo ikke for sjovt at køre rundt med de her reklamer, vel? Og jeg har også sagt, at jeg gerne vil lade være med at køre rundt med reklamerne. Det eneste, det kræver, det er, at I siger til mig, at jeg skal lade være. Bed mig pænt om det. Det kan ikke være så svært, vel? Men Jyske Bank, I er altså lidt for dumme. Men jeg kan ikke gøre for det. Kan I have det godt? Hej med jer.